Det her er en fuks. Det er et miljørigtigt alternativ til gas og gift. Fuksen fungerer ved at hælde 80 grader varmt vand ned over ukrudtet, hvorved det ganske hurtigt går ud. Fuksen er let at anvende. Den kræver kun, at der hældes vand i og sættes til en stikkontakt. Maskinen er forholdsvis støjsvag og behagelig at anvende. Vandstrålen føres langsomt over det uønskede ukrudt, hvorefter det går ud. Effekten kan på det meste ukrudt ses efter ganske få minutter. Tidsmæssigt er det fuldstændig sammenligneligt med en almindelig gasbrænder. Her er der dog ingen risiko for at sætte ild på noget, ligesom maskinen også kan anvendes i fugtigt eller regnvejr. Apparatet tager en hel del strøm og vil kræve en 16 ampere sikring og en god og kraftig ledning, der kan føre strømmen. Med de nuværende priser vil det altså koste omkring 5-6 kroner i timen at arbejde med fuksen. Tanken rummer 25 liter og giver en kapacitet på cirka 1 times arbejde. Bedvandsbehandlingen er særlig anvendelig blandt fuger, hvor det er svært at komme til med hakkejernet, men også i grus, hvor man ikke ønsker at få hakket jord op. Enkelt tryk omdannes maskinen til en damprenser. Funktionen kan ikke anbefales til ukrudtsbekæmpelse. Håndtaget kan desværre ikke fastlåses i tændpositionen, men det klarer et stykke velcro-tape fint. En rigtig fin maskine.